A38 i. Og ahornsirup er sådan der. Og så har vi taget en hel del Nesquik. Og simpelthen rørt det sammen. Ja. Og nu tager vi lidt kulør. Hvad var det? Det er chokolade. Karamel. For det er en rigtig hyggelig farve. Ja. Så det er noget der. Så synes jeg, vi skulle tage noget... jeg overvejede, at vi skulle tage noget hindbærsyltag. Og du smager på det bagefter, ikke? Det gør du også. Kig på det af. Det ser rigtig godt ud. Lad os se. Ligner virkelig sådan noget tynd skid. Please away. Vanilje. Og så lidt cashew-honning. Så når er vi også derhjemme. Please away. I'll let you down. Det ser rigtig godt ud. Lækkert. Og så til sidst en lille smule saftevand og flødeskum på toppen. Og så får man en dejlig flydende suppe. Lige hvad man trænger til efter skoletid. En god omgang suppe. Flødeskum. Kom her og se. Ja, det bliver godt. Og så er det færdigt resultat. Og vi skal nu smage. Er det godt? Jeg ved det ikke rigtigt. Og lidt fløde. Tag en lille fløde med her. Det smager faktisk godt. Ja. Skal vi lidt salt i? Jeg elsker salt. Ja. Du skal godt lige smage. Se sådan. Der var flødeskum. Du skal også have noget andet med. Det var jeg ikke. Nu er det sådan pudding. Det smager godt af syltetøj. Det smager lidt af syltetøj og vanilje. Ej, det smager sjovt. Det, Jeg kan godt lide flødeskum. man kan ikke rigtig bestemme sig for, om det smager godt eller dårligt, vel? Nej. Det kan være, vi skal til at spise det til morgen. Så min mor der, hvad laver du? Morgenmad. Ja. Jeg spiser lidt mere. Faktisk godt lide. Smager sexet. Måske lidt sur. Det er ikke noget, hvad smager af. Lidt af en blandet sådan noget sovs. Må jeg få en anden smag i munden, du? Ja. Prøv lige at gøre den. Op, tilbage med rosen. Okay, det ligner bare, du havde sådan et hul herinde. Har jeg også. Det var ikke det. Ja, du har mange huller, men ikke det. Okay. Nu hvad? Pesto. Nå, det er lidt som om du sagde hårspace.
Oliver. Klam blanding med flødeskum. Jeg kan kalde det Oliver. Hvad vil du så have til menuen i dag? Jeg vil gerne have en Oliver. Vi siger til mig, at jeg laver en Oliver. Hvad mere? Nej, for helvede. Hvad skal vi have til? Ikke det surstats. Sluk. Nej. Okay. Kan du godt hælde fast?